ser vi 52 lyser, som kan åbne og lukke individuelt, som er 0-2 lyser. Og det vil sige, at, at doseringen af sådan en lys i det, vi kører i her, den ligger på omkring 400 liter per hektar, hver gang den åbner. Og så kan man så se, at justering, autojustering af bomhøjde, hvor der sidder en lille sensor, hvor kameraet siger, hvor højden den skal sidde i, og så bliver den reguleret automatisk, når vi kører.